Jeg har her i hånden et lille, fantastisk keramiker-kunstværk, lavet af den anerkendte keramiker her fra Vendsyssel, Charlotte Viksnes, som har utrolig mange smukke ting i sit værksted. Noget af det, hun er allermest kendt for, er hendes serie Rumbørn, der fortæller og der viser mange forskellige typer børn i forskellige afskygninger. Og de kan måske være lidt specielle, og det er også det, der er det unikke ved den her type, at det er et rumbarn. Og hvad vil det sige at være et rumbarn? Det kan vi jo tolke mange ting i, men når man tænker på et rumbarn, så tænker jeg på meget andet. Jeg tænker på, at det er et barn fra rummet, er det en astronaut, eller er det et lille insekt, der kommer ud fra rummet? Det kunne jo godt være, der flyver lidt rundt omkring. Men noget af det, jeg tænker mest på, når jeg ser det, det er, at det er et lille foster. Det er et unikt foster, omkring 6 cm langt, og i graviditeten så er man cirka henne i uge 12-13 deromkring, hvor man overgår fra at være et embryo til et rigtigt foster. At være et rumbarn, det kan jo godt betyde også at sætte nogle tanker i sving omkring, hvad vil det her barn rumme, når det bliver voksent? Kan det rumme de andre, det møder? Kan vi rumme det, hvis det er et barn, som er forskelligt fra andre børn? Der kan være så mange tanker, som går igennem ens hoved. Tænk på det her lille hoved her, når det bliver stort og bliver et rigtig voksen menneske. Hvad rummer det af tanker om livet, om hinanden? Rummer vi det barn? Lad os reflektere over, hvad det vil sige at rumme hinanden. Der er rum for dig, og der er rum for mig. Sådan bør det være for os alle sammen.